Rummet. Et helt åndssvagt farligt sted, hvor menneskeheden alligevel har tænkt, hey, skal vi ikke slå lejr her? En af de største udfordringer er manglen på det her. Noget, som Andreas Mogensen netop skal forsøge at gøre noget ved, når han i 2023 kom tilbage til den internationale rumstation. Hver eneste lille vandmolekyle tæller nemlig i rummet, så når morgenkaffen kommer ud som urin, bliver den kørt igennem vandfiltre, renset og lavet om til rent drikkevand igen. Selv fugten i luften bliver opfanget og renset. Men når vi skal tilbage til månen, eller tage den længere tur til Mars, skal vi blive endnu bedre til at rense vandet og genbruge det. Så derfor skal Andreas Mogensen afprøve en dansk vandrensningsteknologi på hans næste tur til rummet. Noget, der måske kan ende med at hjælpe tørstige astronauter på deres lange rejser, og måske også ned på jorden i en varmere fremtid, hvor der bliver mere rift om vandet. En astronaut bruger ca. 4-6 liter vand om dagen til deres mad, drikke og personlige hygiejne. Til sammenligning bruger en gennemsnitlig dansker 105 liter om dagen. Siden nye forsyninger skal sættes op med sådan fætter her, hvilket jo både er dyrt og bøvlet, så sætter adgangen til vand en grænse for, hvor lang din rumrejse kan være. For at holde den 7-mand store besætning på den internationale rumstation i live, bliver 93,5% af det vand, der sendes op til rumstationen, brugt igen. Vandrensningssystemet, der gør det muligt at lave morgenkaffen op til drikkevand, er dog for stort, for tungt og ikke effektivt nok. ESA og NASA har brug for en bedre løsning. Det er her, hvor Andreas Mogensen kommer ind i billedet. Når han i 2023 kommer retur til den internationale rumstation, skal han nemlig teste vandfiltre fra det danske firma Aquaporin, som måske skal hjælpe astronauter med at slukke tørsten i fremtiden. Firmaets navn kommer fra de proteiner, der findes i cellemembranen på nærmest alt levende. De her proteiner er vandkanaler, som er ekstremt effektive til at transportere vand og kun vand ind og ud af cellen. Det er dem, som gør det muligt for vores nyre at rense 180 liter vand i døgnet. Det vil da være ret smart, hvis vi kunne bruge dem til at rense vand uden for kroppen. Firmaet Aquaporin er fuldstændig enige, så de har udviklet et filter, som kombinerer en kunstig membran med de her Aquaporin-vandkanaler. Da Andreas Mogensen sidst var i rummet, testede han, om vandet overhovedet kunne komme igennem membranen uden for jordens tyngdekraft. Vægtløshed var ikke noget problem, så nu skal det testes, om vandet også bliver renset. Vandrensningssystemet skal fungere sådan her. På den ene side af vores membran har vi vores spildevand, urin, sved og andre grussager. På den anden side en saltvandsopløsning. Fordi koncentrationen af vand er forskellig i de to væsker, højt i spildevandet og lavt i saltvandet, så bliver vand suget igennem membranen med en proces, der hedder osmose. Du kan tænke på det som om, at naturen udligner forskellen på de to væsker. Den nu fortyndede saltvandsopløsning bliver så ført igennem et andet filtersystem, der trækker rent drikkevand ud af saltvandet. Det øger koncentrationen af salt i saltvandet igen, så den kan bruges til at rense mere vand. Den her del af processen skal dog først testes på en senere mission. For at få hele pakken klar til opsendelse, er Aquaporin gået sammen med firmaet Danish Aerospace Company, som har udviklet grej til rummet de seneste 30 år. Målet er et mere effektivt vandrensningssystem, der fylder mindre og sjældnere skal udskiftes. Det kan være med til at passe på hver eneste lille dråbe vand på fremtidige rumstationer. For eksempel Lunar Gateway, der skal i kredsløb om månen. Eller på længere ture ud i rummet, hvor du ikke kan regne med nye forsyninger fra jorden. Men det er ikke kun oppe i rummet, at vi skal være bedre til at rense vores vand. Du tager det måske for givet, at vandet bare kommer ud af vandhanen. Men vand er en begrænset ressource, som vi skal passe på. Det kan godt være, at vi bor på den blå planet. Men det er en forsvindende lille del af vandet, som ikke er salt havvand eller er fanget i en gletsjer. Ifølge FN er 40% af verdens befolkning påvirket af vandmangel. Og samtidig bliver vi flere mennesker på jorden. Alle de her problemer bliver kun gjort værre af klimaforandringerne. Nogle af de grønne løsninger, som netop skal bekæmpe klimaforandringerne, kræver også rigtig meget vand. For eksempel Power2X-anlæg, hvor grøn energi fra vindmøller bliver lavet om til klimavenlig brint. Den proces kræver store mængder vand, som skal være endnu renere end drikkevand. Herhjemme renser vi ikke vores spildevand nok til, at det kan bruges som drikkevand eller i industrien.
Men vi går ind i en fremtid, hvor vi i højere grad skal rense vores vand. For eksempel med hjælp fra akvaporiner, for at få det meste ud af hver eneste dråbe. Industrien er for eksempel storforbruger af vand, så i stedet for CO2-fodaftryk kan man jo også se på deres vandaftryk. Hvor rent skal vandet til en given fabrik virkelig være? Og hvad sker der med det bagefter? Så måske skal vi tænke lidt mere som en astronaut, når vi skal passe på vores vand i fremtiden. Tak fordi du så med. Hvis du gerne vil blive endnu klogere på udfordringerne ved at bo i rummet, så kan du se vores video om, hvordan Andreas Mogensen skal teste, om VR-briller kan gøre livet på rumstationen lidt mere behageligt.